Jeg hedder Grete Arnsbak. Jeg er født og opvokset i Aarhus, og jeg har en bankuddannelse. Og samme dag, som jeg blev udlært, så var der en vis form for udlængsel i mig. Så jeg har boet rundt om i Europa nogle år, og søgte for mange år siden ind i SAS. Blev ansat som stewardess, har rejst rundt i verden i 37 år, indtil jeg en dag fik min brystkræft, og efterfølgende måtte opgive mit arbejde. Derefter så har jeg så flyttet fra Amager, flyttet til Stevns og er fuldkommen betaget af omgivelserne og naturen. Og kort tid efter jeg kom hertil, så var der en person, en herre, der gjorde opmærksom på, at kirken, den gamle kirke i Højrup, den ikke længere var en kirke. Hvor jeg så får en idé om, at jamen, så kan vi lave borgerlige vielser for udenlandske par. Og grunden til, at der kommer så mange udenlandske par til Danmark for at blive gift, det er, fordi vi er et af verdens nemmeste lande at blive gift i. Jeg satte mig ned, og så tænkte jeg lidt over, hvad har man brug for som par, når man kommer til Danmark for at blive gift. Så jeg tog rundt til hoteller, restauranter, klint, hestekørsel, brudepiger, frisører, fotografer, alt hvad man kunne komme i en pakke. Jeg har kontakt til en bager, som hver gang jeg har et udenlandsk par over i kirken, så får de et stykke bryllupskage og et glas champagne. Så de kommer, der har jeg en fast kontakt til en bager også. When I came here and she showed me the church, everything was just magical. And actually it is not, I'm not saying because it's magical. She actually means magical weddings. This is magical for me, honestly. It is beautiful. What she did for us, it was like I almost gave up in my life that I don't know what's going to happen. She made it happen. She made my dream come true. And she was my angel, so. Ja, men jeg synes, det er helt fantastisk. Jeg synes, altså så sent som i går, der måtte jeg ringe til en og sige, nu er dine papirer gået igennem. Og både ham og jeg, vi græd. Jeg kan ikke lade være med at blive følelsesmæssigt involveret. Altså, og specielt når jeg kan se på papirerne, ah, det bliver ikke så nemt. Men når de så bliver accepteret, så jamen, det er helt fantastisk. Og så synes jeg jo, når jeg nu tager i betragtning af, at jeg har mødt folk fra hele verden de sidste 37 år igennem mit arbejde, så synes jeg jo, det er vidunderligt, at jeg stadigvæk har kontakt til dem. Ikke? Altså, men før kom jeg til dem, nu kommer de til mig. Det synes jeg. Og jeg er omgivet af glade mennesker. Jeg har fået en stor opbakning lokalt, det må jeg sige. Men lidt modstand er der jo så også. Og det er jo trist, når man er ildsjæl og gerne vil placere Stevns på verdenskortet. Og jeg kan jo se, at brudparen de er jo ellevilde, og de vil jo komme tilbage. Så jeg synes, det er lidt trist, at der er nogen, der skal være negativ over for projektet. Det giver jo forhåbningsvis en øget omsætning til hele lokalområdet. Flere turister, og der bliver reklameret for det rundt om i verden. Det bedste er jo, at jeg har et brudepar, hvor de så siger, jamen, vi skulle hjem og fortælle alle vores venner. Vi lægger ud på Facebook, hvilken en fantastisk idé det her, eller en fantastisk vielse og fantastisk sted det her er. Så det er trist, at der er nogen, der modarbejder en. Men i det store hele vil jeg sige, at jeg har fået en jeg har virkelig fået en god støtte i vores erhvervsråd også blandt andet. Og min pris, jeg er virkelig blevet værdsat. Ja.